Mathias, og jeg går her på Jernbaneskolen Sjælland i Høng, hvor jeg er ved at tage lederuddannelsen til den faglærte jernmand som produktionsskade. Og den har jeg valgt at tage her i Høng, fordi jeg før, som man nok kan høre, kommer ned fra det sønderjyske og gået på en anden jernbaneskole dernede og trængt til noget luftforandring. Og så var det, jeg var rundt og se de forskellige skoler og se, hvad de havde at byde på, og der var det umiddelbart Høng, der tiltalte mig mest. Noget af det, der tiltalte mig meget, da jeg var over her og se Jernbaneskolen Sjælland første gang, hvor Jenter viste os rundt, det var det der med, at man gør meget for at favne det enkelte individ. Altså, man gør meget for at stille de rammer og de vilkår op, der sikrer den enkelte den bedste læring. Og det gør så, at der er plads for de elever, der gerne vil løbe stærkt, at de får lov til at løbe stærkt, og hele tiden får opsat nogle krav og nogle mål, som passer til deres niveau. Vi er altså herinde i den nye bygning, den vi kalder Finderupvej 10, hvor vi så har langt de fleste af vores timer inde. Tit er vi delt op herinde i husdyrfolkene og så i plantefolkene. Og plantefolkene, de sidder så lige nu inde ved siden af og arbejder med det derinde. Og det, at vi så her har været i nogle små klasser, det har jeg personligt rigtig godt kunne lide, fordi det har gjort, at når man er på bedriftsbesøg og ude af noget, eller har et spørgsmål til læreren, så skal man ikke sidde i lang tid og vente på at få svar på det. Man kan altså få en hurtig respons og en hurtig hjælp. Tit bliver jeg spurgt om det faglige niveau her på Høng, og der kan jeg kun sige, at det er godt, hvis man ved det. Der er nogle meget engagerede lærere, der ikke virkelig er her for, at vi skal lære noget, og vi hjælper os med det. Så vidt muligt, som de nu kan, og så vidt muligt, som man nu selv deltager i det. Jamen, her på Høng, der vil jeg sige, at vi har et rigtig godt studiemiljø, hvor i den klasse, vi går i nu, alle kan snakke sammen, og alle de er villige til at hjælpe hinanden, uden at det på nogen måde bliver for stift. Der er altid plads til, at man kan fyre en joke af, at man ikke har det sjovt. Og det er gerne i høj grad også med på. Det vil sige, det er altså ikke sådan nogle stive gamle koner, der bare sidder og siger, at nu slår I op i bogen på side 10, og så kører vi den vej igennem. Der er gerne altså fuldt godt med tiden og med bidragende til studiemiljøet herovre. Vi er så lige rykket ind i baren her på Høng. Og her bliver der brugt en del timer, især om tirsdag og torsdag. Ja, og det jeg sådan set godt ville fortælle lidt om herinde, det var sammenholdet her på Jernbaneskolen Sjælland, som jeg vil sige er et af de bedste, jeg har oplevet overhovedet. Ikke nok med at sammenholde i klassen, som jeg ellers var noget nervøs for, når man nu kom ned fra det sønderjyske, og så skulle ind i en helt ny klasse, hvor man ikke kendte nogen. Har simpelthen været fantastisk, og måden der blev taget imod mig på, det var over al forventning. Allerede første dag, der var de alle forskellige hen og fortælle, at jeg skulle bare komme hen til dem, hvis jeg manglede nogen at snakke med, og jeg skulle bare være en del af deres gruppe. Og sådan har det været alle steder her på skolen. Uanset hvor man kom hen, har man været mødt af en gæstfri atmosfære, hvilket også ses de andre elever iblandt. Hvis man ser, at det er ikke noget med, at produktionslederne er for fine til at snakke med de andre. Nej, alle klasser snakker på tværs af hinanden, og kan sidde ved siden af hinanden og snakke sammen, når vi spiser middag sammen.